Jeg kan godt købe våben. Bare kig. Okay. Det her, det ser sgu godt ud. Det er sgu sådan noget, man kalder mors skov. Ja, det er en M14. Ja. Der står sådan en 15 af 4 på, men det kunne lige være. Vi køber det hele. Det ser meget godt ud. Du sender det bare, ikke? Ja. Du må have en fortsat dårlig dag. Ja. I lige måde. Tak. Hej min ven, hej Bob. Hej, hvad er det? Vi har sådan, det er trop for tonen, det fortæller nu, men vi har sådan en gangstergruppe. Og vi vil gerne gå sådan ud og røve nogle ting, vi vil så lige høre, om du vil være med. Ja, man, jeg er med. Jeg er på. Okay, men så ses vi lige om lidt. Hej. Ja, hej. Du taler med Rasmus, og jeg håber, jeg taler med våbenhandleren. Ja, det gør du, man. Nå, men jeg vil bare spørge dig med, om du må altså ikke gå sådan og sige det ud. Det er sådan, om du vil være med til at lave nogle røverier, og så kunne du levere lidt våben. Jeg skulle ikke så meget for det, man. Hallo mand, vi tager til USA og stjæler. Jeg ved det ikke helt det. Hallo, du får en halv million for det i timen. Nej, jeg er ikke så meget for penge. Jeg vil hellere have våben. Nå, men dine våben, dem har du selv, og du får sådan... Jeg vil tilbyde dig 4 millioner. Nej, jeg gider ikke. Ses. Så er du bare dum. Ja, dag. Jamen, okay. Jeg har tænkt over det. Jeg vil gerne være med, hvis jeg får 5 millioner. Det er sgu en aftale. Okay. Så mødes vi her lige om lidt. Ja. Hej. Hey, jeg vil godt købe nogle af de masker. Hvor meget koster de? Ja, de koster 100 kroner, man. Per styk. Hallo, det der gider jeg med at køre på. Nu stopper du. Okay, rolig nu. Nu stopper du. Rolig, man. What's up, my bro? I'm Abdul. Oh my god, man, det er så fucking nice. Ja, så kan vi lige ned i kælderen. Det er sygt. Det her, så er det hemmelige. Hej Abdul og hej Bo. Jeg vil lige vise lidt, at vi har nogle fine våben. For eksempel som den her Glock. Den har en meget fin magasin, synes jeg. Og så vil jeg lige vise lidt om, hvad vi skal lave her det næste stykke tid. Vi har nemlig den store ære, vi skal bryde ind i Danske Bank. Så store fine Danske Bank. Så nu vil jeg lige vise herovre, hvad jeg mener, hvor det er henne. Så. Og I kan så se i det her område, vil Danske Bank ligge. Det vil ligge sådan lige der. Der ligger Danske Bank. Og så, havde jeg tænkt mig, at vi løb ind der. Og så går der en trappe op lige her. Jeg ved ikke helt, om I kan forestille det. Og så lige her. Lige derinde bag de der vinduer, der ligger bankboksen. Og der er sådan en hel masse penge. Ja, det var altså lige en kort version af planen. Så nu får jeg lige lov til at vælge et våben hver. Så skal jeg lige spørge, så er det jeres fælles våben. Må vi se den her Glock? Fuck, den er nice. Jeg tager fucking den her Glock. Okay. Hvad med dig, Bo? Det ved jeg ikke. Jeg er lidt ligeglad. Men fuck, ved det så? Nå, så synes jeg, du skal tage den her. Den har sådan en fin laser, som du kan se. Der kan lyse. Så. Ej, tusind tak. Og jeg tager min M15. Ja. Vi ses. Farvel, Abdul! Det er godt der. Farvel, Bo! Farvel. Farvel, ja. Det er rigtig godt. Ja, husk ikke at fortælle nogen om alt det her. Ja, det skal jeg. I må have en dårlig dag.
er I Rasmus og Abdul. Ja. Har du vores ting? Ja, det har jeg. Jeg har også lige fået nogle nye deluxe frem med her. Vil I have nogle af dem? Ja, vi tager 2. Okay. Her. Hvor meget skal I have? 5 gram. Okay? Ja. Ja, det er lidt spændende, de her stoffer. I er en god kunde. Ja, fint nok. Så vil bare de kæft og giver sig. Ja, det er fint. Værsgo. Hvor meget koster det? 2.005 kroner. Okay. Giv os en regning. Ja. Ja. Jeg sender den til jer. Ja. Ses. Ses.